alle sammen, og Viking her. Jeg vil spille noget Minecraft. Og I alle sammen undrer nok over, hvorfor jeg var Bandicamp og alt det pis der. Det er fordi, jeg lige har startet på en ny YouTube-kanal, for jeg gad ikke alt det gamle pis, der var for kedeligt. Jeg var aldrig mig selv, og jeg prøvede at spille andre, og det gider jeg altså ikke. Det synes jeg var en lortevideoer. Så derfor startede jeg med en ny gaming-kanal her, hvor den hedder Viking. Mener jeg, det gør den. Den vil faktisk bare sidde og lave Minecraft og CSGO-videoer og spille med mine venner, mens jeg optager. Spille PlayStation 4, mens jeg optager. Ja, alt muligt pis. I forstår, hvad jeg mener, ikke også? I forstår, hvad jeg mener, ikke også? Ja. Og i Bandicamp, det er jo faktisk et fint starterprogram, hvis man faktisk er helt ny YouTube og faktisk bare vil sidde og prøve, hvordan det er. For jeg går rigtig meget op i sådan noget YouTube og ser rigtig meget sådan videoer og alt muligt. Så nu vil jeg gå i gang med at spille på nogle PvP, så jeg har faktisk spillet noget Skywars, tror jeg. Skal vi ikke bare det? Skal vi ikke bare det? Er det Hyperplex? Det kan jeg fandme ikke huske. Hyperplex lort. Pis mig i øret. Jo, det er Hyperplex. Okay, skal lige... Er der ikke en boost-knap et eller andet sted? Nej, det er der ikke. Nå, hvorfor har jeg legs bare ikke sådan der? Og det er det Skywars, så det vil jeg sidde og spille. Men det er ikke sådan noget med teammate, vel? Det håber jeg virkelig, det havde jeg. Jeg havde nogle spillet sådan teammate, så for de der teammates der også. De er så skrald, de dør på 0 og 0 numsehul, altså. Ej. Det dør seriøst så let. Men de bliver skudt af bue, de der. Jeg tror, de går over til midten, og så bare spille totalt sutko, og så bare tro, de er så gode til det. De, nogle af dem, de var ikke forstemt måske. Men hvis det er med, så spiller jeg lige, så hvis de er lort, så ved jeg ikke. Start. Ja, det er noget med mates, men her kan man kun være mange. Jeg tager den chest, jeg står lige over. Jeg kan godt droppe det. Godt droppe det. Drop det så, når jeg siger det tørre, mand. Det er fedt lidt lort. Så, nå. Dejligt. OP chest det her, altså. Det var sgu da dejligt, mand, at få sådan godt. Fitter. Diamond sword. Jeg vil have jern, det var godt. That's mine. Gå nu væk! Det er mit jern, det der, gå væk! Drop det, men tag mit jern, det skal jeg fandme ikke. That's my jern. Er der ikke en ovn og sådan noget fucked up? Smoke weed every day. Vi sidder bare lige her og chatter lidt med de fede svin. Lille. Jeg vil ikke mere kul. Jeg håber det nok, det er det nok også. Man skal holde med de der fede spasser og ikke tage et eneste ting, for det er virkelig irriterende. Han har ikke jernpikkers, der er. Ja, løb, kom ned! Et jern. Kom nu, et jern. Kom nu! Yes! Fedt og bøs. Crafting table. Sæt der. Der. Fedt og bøs. That's my diamonds. Det er lækkert, altså det er lækkert, at folk ikke tager diamanter. Så det er virkelig lækkert. Så det er altså, jeg er fucking oven. Dejligt, at folk er ligeglade med en masse diamanter. Det er dejligt. Jamen, det er skønt jo. Jeg har selv en masse diamanter i, altså. Så der pigt. Så der bliver. Og mine teammates, de går væk.
Jeg er faktisk lidt ligeglad. Tilbageslag 8 vildt. Sagde Skywars, men. Brænd det der. Bukser. Og det glemt. Så har jeg på diamonds. Og jeg laver en jerngælm, og så går jeg bare ind og flækker alle bitchene. Bitchene. Kæft, det lyder lort, mand. Kom nu, giv mig. Jeg skal spille det her Skywars game indtil jeg dør, tror jeg. Ja, det gider jeg. Giv mig nu noget godt. Giv mig noget godt. Giv mig noget godt. Giv mig noget godt. Giv mig det godt. Feed dig. Er der fight night now, hva? Kan man bitch det kommer? Nej. For helvede, det er pisse herjer, mand. Jeg har ikke lyst til at spille det map mere. Vi går og spiller det af med noget minor time, tror jeg. Noget minor time pp, tror jeg. Vi går ind i kit pp. Vi kigger ind i alt det lort der. Altså, de flækker ind på 0,5 ST. De dør på 0,5 sut. Har ikke nogen gode ting mere her? Jo, vi har det. Vidste det altså. Jeg er så fucking god til at vide sådan noget. Jeg vidste jeg havde OP ting, men det gider jeg ikke bruge. Kids. Kid F-I-G-H-T. Fight. Giv mig affaldet til min. Giv mig. Det er stensværd, så mange skal man lige have. Jeg bare ned, hvor skal jeg gøre en hvilken dækbetaler det her. Det her overtræk. Nej, det er jeg ikke her. Fuck er det henne, mand. Hvad fuck er det? Når jeg dør, så slutter vi videoen. Går du væk? Nej, jeg dør. Vi tager lige en gang, og slutter vi videoen nu. Kid fight. Kom nu, kid fight. I går bare ud. Uden nogle ting. Okay, jeg tror, vi går ud med diamantsværd. Hvad skal vi gå ud med? Jeg har bare lyst til at gå ud på det der gode lort der. Det er dårligt bogspil, så bare tage en hjelm. Bare dræb dem altså. Og den er lort den hjelm. Den er ikke brugt sådan den. Der er bare. Jeg har 2, så det. Piss fight. Jeg bliver så sur, hvis jeg dør nu. Jamen, jeg rager af helvedes til. Det er det værste, man har forsøgt at miste alle mine ting nu. Der vi har spillet 8 minutter. Det er så ikke fair, altså. Fuck er det ved mig, hva'? Det er så. Løg for helvede, det fede pik! Spawn. Nej! Jo! Nej! Kom nu, spawn! Dejligt! Og jeg tror det her, det var første episode af Viking, eller fuck skal man sige, Supik er ligeglad. Ja, husk at like og subscribe, og hvis I synes jeg skal lave flere videoer, så skriv det i kommentarfeltet, så bliver jeg rigtig glad, ikke også? Ja, gør. Jeg bliver bare glad. Jeg er bare rigtig glad. Nå, men vi ses, det var alt herfra. Det var Viking her. Vi ses. Bitches.